Hej Jakob, for dem der ikke kender dig, kan du så ikke lige fortælle lidt om, hvem du er? Jo, jeg hedder Jakob Hjort, og jeg spiller i Gentofte. Jeg er 18 år, og jeg har spillet hele sidste sæson i Gentofte, og skal til at starte med min anden. Og hvor har du spillet før, hvis jeg må spørge? Jeg har spillet lidt forskelligt. Jeg kommer inden Gentofte var jeg på Easy Efterskole, hvor jeg spillede IKAST. Ellers har jeg spillet en del af min ungdomsår i Skovshoved og lidt i Okay. KBK. Okay, og nu er du i Gentofte. Ja. Det har været en lidt speciel opstart på sæsonen nu her, men også før det afslutning af sæsonen. Hvordan har dine forberedelser været op til DM? Jeg synes faktisk, det har været rigtig gode i forhold til alt med alt det her corona. Jeg har selvfølgelig trænet en masse derhjemme, og så var vi jo lidt ude på stranden og træne, og så har vi fået det bygget meget godt op i forhold til det. Bygget en god grundform, og nu er vi heldigvis inde i hallen og er næsten klar til DM nu. Det er altid. Altså DM er jo faktisk allerede på fredag om nogle få Ja. dage. Hvilke forventninger har du til dit DM, hvor du skal spille først du første års U19, ikke sandt, i den gamle sæson? Hvad er dine forventninger, Jakob? Altså, jeg vil selvfølgelig altid gå efter at vinde, men det bliver rimelig svært, men jeg vil i hvert fald gøre mit bedste og gøre det så svært for modstanderen som muligt. Rigtig godt. Og det er jo generelt svært for dem, der er første års til DM. Er det ikke sådan? Jo, det plejer det at være. Ja, præcis. Er du kun med i single, eller? Nej, jeg spiller også herdouble, men der har jeg fået en rimelig svær lodtrækning. Nå, Så, okay. ja. Så, men man kan jo overraske, det har man jo lov til. Ja, Ja. Men det var rigtig godt. Er du sponsoreret Forza, eller? ja. Jeg Ja. sponsoreret Forza. Det har jeg været næsten siden jeg startede til badminton. Det var da fantastisk. Og så kan Ja. jeg se, at der også er kiropraktik i centrum, Ja. som også hjælper dig. Ja, de er lige været til behandling hos dem, så er jeg klar til Du, DM. så du, det er altid også. Held og lykke til DM, Jakob, og tak for din tid. Tak.